Hvad så? Jeg vil vise jer min Let's Play. Eller min egen singleplayer. Og ja, jeg har en hest. Og et klamt hus. Altså. Ja. Og en masse jern. Så. Og min mine er hernede. Men. Og så har jeg fundet det skal det være på. Det havde jeg lige glemt. Undskyld. Og så har jeg så skal jeg skrue ned for vejret. Jeg ved ikke om det var højt. Sådan der. Nu kan jeg i hvert fald godt lide den der. Jeg kan i hvert fald have nogle zombier. Det er ikke mere, men jeg kan i hvert fald. Det her er den mine jeg allermest nede hvad der. Så. Der er noget jern, jeg ikke har fået. Jeg håber ikke, det gør noget, at jeg lige klipper lidt rundt. Det er min første video, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ja. Jeg kan høre en spejder. Yep, det kunne jeg også. Shot. Ja, tekstepack, det har jeg i hvert fald på. Jeg ved ikke, skriv det i videoen, hvis I ikke kan lide, at jeg har tekstepack på. Jeg har det her fra et heksehus, og det er sådan en gryde. Så det var faktisk bare det. Vi ses YouTube.